Vi lever i en tid fuld af forvirring og fejhed. Færre og færre tør stole på, at 2 og 2 er 4. Fortumlede svømmer vi rundt i vores lille akvarium, og vores små skræmte fiskeøjne våger dårligt nok at se ud gennem glasvæggen, se ud i universet, se ud i en verden, der er større end os selv. Og hvem tør tænke på at sprænge glasvæggen og selv rejse derud? Alle de, der mangler mod, gør klogt i at slukke for tv-apparatet nu. Men de få, der tør, byder vi velkommen til en rejse i det ydre rum, hvor farerne lurer bag hver ny planet, vi passerer, hvor fjendtlige rumskibe kan dukke op hvert øjeblik, hvor iskolde øjne følger os overalt, hvor vi drager hen. Vores rejsekammerat på denne farefulde færd bor i dette hus. Birger hedder han. Birger bliver revet med i en magtkamp, der betyder liv eller død for planeten Jorden, ja for hele solsystemet. Men har denne dreng den dristighed, der skal til? Denne tilfældige dreng fra Jorden, ejer han den fasthed og råstyrke, som må til, hvis man skal frelse en hel verden? Og hans nye venner, har de den fornødne styrke? Iris på planeten Pietos er en af dem. En ung pige midt i en verden af vold og vanvid. Hvilken hjælp kan vi forvente fra hende? Burde hun ikke hellere blive hjemme, frem for at blande sig i denne kamp mellem magtfulde mænd? Så er der sikkert mere støtte at hente hos Leif. Skønt født for over 1000 år siden, har han stadig styrke nok til at svinge sværet. Han er vel en ven, der er værd at have. Noget mere værd end disse væsener fra planeten Goblos. Også de bliver Birgers venner og vores venner i denne vanvittige strid. Men hvad er de værd i denne strid? Vi er oppe imod robotstyrede rumdestroyere som disse, indkodet med en eneste ordre. Angrib og knus. Vi skal klare os mod iskolde krigere som disse, udstyret med strålevåben, som vi intet værn har imod. Og frem for alt skal vi tage livtag med denne mand. Manden, der er godt på vej til at vinde herredømmet over vores solsystem. Manden, der vil knuse os alle, hvis han ikke får sin vilje. Manden, hvis navn er Barry Slisk. Sammen med Arne. For det er ham, der snakker hele tiden. Om at nu har han fået lavet det hele til i morgen. Han har lavet matematik og lidt samfundsfag og repeteret dansk og lært de engelske gloser uden ad. Desuden har han kigget på geografien. Og hvordan er jeg så nået? Spørger han på en frisk måde. Roger øver og skifter. Jeg sidder lige og kigger på geografien. Skifter. Den dag snakkede han særligt om den stil, vi havde fået for til om 14 dage om UFO'er. Man kan da ikke skrive noget fornuftigt om UFO'er, sagde Arne. Det var for barnligt, mente han. Hvem tror på den slags? Gør du måske, spurgte han. Skifter? Det ved jeg ikke. Måske. Man kan jo aldrig vide. Skifter. Arne sagde, at han skulle give mig videnskabelige beviser. Han kunne lige nå på biblioteket, før de lukkede. Så skulle jeg få videnskabelige beviser. Roger øver og slutter. Arne var væk, før jeg fik spurgt om den umulige matematikopgave til i morgen. Men han meldte sig jo nok om times tid, når han havde de videnskabelige beviser. Det er derfor, jeg har walkie sammen med Arne. Selvom der er mange, der synes, det er mærkeligt. Han har altid facit. Har du set det her? Far skriger kun op en gang imellem, men så skriger han også op.
Birger! Har du set det? Det er, når han har fået noget på hjernen. Ellers er han meget stille. Man lægger dårligt nok mærke til ham. Bare en avis. Dengang var jeg ikke meget for aviser. Nu er jeg mere interesseret. Jeg bladrer den i hvert fald igennem for at se, om jorden går under på søndag. Den slags ting skal man holde øje med. Der stod noget om Thunderboy. Og jeg som troede, at det kun var far og mig, der kendte den tegneserie. Vi har en masse blade med Thunderboy. De andre synes, de er dødssyge, gammeldags og så på engelsk. Far og jeg kan lide dem. Han havde fået dem som dreng lige efter krigen. Og jeg fik dem, da jeg fyldte 10. Den dag kom han slæbende med papkasserne. Han så på mig meget højtidligt og sagde, denne skat blev efterladt af Montgomery styrker. Disse blade er godt nok slidte, de er fra 30'erne, men lad dig ikke afskrække, det er min dreng. Der er meget godt, der stammer fra 30'erne. Din far for eksempel. Og siden har vi læst Thunderboy sammen en gang om ugen. Jeg er måske nok lidt langsom i optrækket. Det var først nu, det gik op for mig, at han ville til at sælge Thunderboy. En eller anden havde givet 10.000 for det første nummer fra 1938 på en auktion i London. 10.000, og det nummer havde vi også. Hvor var det? Han ville sende det til London med det samme og indkassere de 10.000. Jeg sagde til ham, at man kan da ikke sælge Montgomery i skat på auktion. Det kunne han da ikke mene. Han hørte ikke efter. Straks i morgen ville han gå i banken og få at vide, hvordan han bedst kunne investere de 10.000. Investere? Det er vigtigt. Find det blad, Birger. Sådan. Han vil ikke lede efter bladet, sagde far. Den dreng har ikke sans for penge. Det kommer nok med årene, mente mor. Nu har vi råd til en ny kassettebåndoptager til Birger. Okay, jeg skulle nok lede. Vi leder sammen, ikke? Jeg ved ikke hvorfor, men af en eller anden grund ville de ikke være med til at lede alligevel. Thank you.
sådan var det altså. Jeg kan ikke sige andet, men sådan var det. Så kan I tro det, eller lade være. Far kom indstigende midt i det hele og ville vide, om jeg havde fundet Thunderboy. Nå, Thunderboy, nej. Jeg havde ikke fundet det endnu, men det måtte jo være. Nej, kom nu i gang, ikke? Sagde far. Det drejer sig trods alt om 10.000 kroner, og lad være med at rive i den gang. Den går bare i stykker. Jeg ved ikke, hvad min far bestilte midt ude i rummet. Jeg tænkte også mere på, hvad jeg selv bestilte midt ude i rummet. Så faktisk lidt ensformigt ud det hele. Sådan på afstand ligner alle stjerner hinanden. Men der var et sted, hvor der ingen stjerner var. Og pludselig var jeg sikker på, at det var lige præcis der, jeg ville hen. Dengang tænkte jeg ikke over det. Men nu ved jeg selvfølgelig godt, hvorfor jeg blev tiltrukket af det mørke hul. Det var ligesom det kildede. Det var ligesom lige før, man kører ind i en tunnel. Nu havde Arne de videnskabelige beviser. UFO'er findes simpelthen ikke. Om jeg havde noget at notere med, skifter, lytter. Jeg siger, jeg har de videnskabelige beviser, sagde han. Hør du efter? Der er ikke noget at grine af, sagde han. Slutter! Jeg blev selvfølgelig tosset. Hvad skulle det til for? Og nu bagefter kan jeg godt se, at det var lidt åndssvært at stå og skælde ud på en hånd. Jeg mener, den gjorde vel kun, hvad den fik besked på. Hun sagde, at det var hende, der havde stoppet mig. Den hoppede jeg ikke på. Hendes hænder var alt for små. Hun sagde, at hun havde hænder i forskellig størrelse, alt efter hvad hun skulle bruge dem til. Og når man skulle stoppe så stor en idiot som mig, så skulle man bruge en ekstra stor hånd. Det var lige groft nok, synes jeg. Hun sagde undskyld. Hun mente bare, at jeg havde været ved at gøre noget dumt, og derfor måtte hun stoppe mig. Du må aldrig komme nær det sorte hul. Hvad kom det hende ved? Jeg bestemt skulle selv, hvor jeg tog hen. Det var bare kapstanden, der skulle rettes op, sagde hun. Hun ville vide, hvor jeg kom fra, og jorden kendte hun åbenbart godt. Så kom vi fra den samme mælkevej, sagde hun. Mælkevejen lå her. Og der lå jorden. Vi cirklede rundt om vores egen sol. Men hun kom helt derovre fra. Pietos hed planeten. Og der lå så det sorte hul. Det sted skulle jeg altid rejse udenom. Ja, ja, det var meget godt. Men hun havde ikke fortalt mig hvorfor. Og det ville hun heller ikke. Hun sagde, at jo mindre jeg vidste, jo bedre. Jeg hader den slags forbud, hvor man bare får at vide, at det er forbudt. Men ikke hvorfor det er forbudt. Hun sagde, at det var for min egen skyld. Hun havde engang selv våget sig for nær til det sorte hul. Og det havde hun fortrudt lige siden. Og nu kunne jeg pludselig se, at hun mente det alvorligt. Men hun kunne godt give mig en forklaring alligevel. Og jeg skulle lige til at spørge igen, da der kom en mærkelig lyd. Hun sagde, at nu skulle hun hjem. Sikke en måde at skride på.
Og hun havde ikke engang fortalt mig, hvad hun hed. Men hun havde gjort mig bange. Jeg havde stadigvæk lyst til at se, hvad der var inde i det sorte hul. Men jeg havde mest lyst til at komme hjem. Det var vel bare at vende om og tage samme vej tilbage. Stemmen sagde, du skal ikke være bange, Birger. Jeg ved dig kun godt. Nu var der allerede tre ting, jeg gerne ville vide. Hvem var det, der talte? Og hvorfra kunne han vide, at jeg hed Birger? Og hvordan kunne der være noget godt i et monster, der så sådan ud? Men jeg spurgte ikke om nogen af delene. Birger, du har en vigtig mission. Du skal bringe et budskab tilbage til jorden. Et budskab fra mig. Hvorfor skulle jeg skade min egen budbringer? Du kan svare, når den grønne lampe lyser. Af en eller anden grund kunne jeg ikke rigtig få sagt noget. Måske havde jeg fået noget galt i halsen. Det føltes i hvert fald sådan. Du giver mig altså ret. Hvorfor skulle jeg skade dig? Nej vel, vi to skal samarbejde. Ikke? Du kan tale, når den grønne lampe lyser. Det er svært at finde på noget at sige i sådan en situation. Jeg kunne i hvert fald ikke finde på noget. Sig mig engang, Birger. Hvordan kan det egentlig være, at du befinder dig her, så langt væk fra jorden? Det kunne jeg også godt lide at vide. Hvordan var det sket? Hvordan var det, det var begyndt? Jeg sagde, det lød måske helt kronsvært, men det startede med, at jeg ledte efter et tegneserieblad, så det ene eller andet. Det skulle vel aldrig være det her. I dette øjeblik har Birger sit tegneserieblad inden for rækkevidde. Men vil det lykkes for ham at få fingre i det og bringe det tilbage til jorden? Der står 10.000 kroner på spil, men der er mange andre spørgsmål. Hvem tilhører stemmen fra det fremmede rumskib? Hvem er egentlig pigen med den store hånd, og hvorfor forsvandt hun så pludselig? Hvad er det for en fare, der truer ved det sorte hul? Hvad er det for et budskab, Birger skal bringe tilbage til jorden? Og hvad vil hans mor sige til, der er tegnet på skabet? Den, der har tålmodighed, vil få nogle af svarene næste gang. Og de, der ikke har tålmodighed, må se at skaffe sig noget tålmodighed. Der er ingen, der med rimelighed kan forlange at få alle svar på én gang.